Shakuni rådede Duryodhana: Vi kan ikke opnå vores ambitioner inden for dette fortet. Lad os vurdere en idé udenfor. Duryodhana fulgte dette forslaget og sendte en invitation til Pandavane om at deltage i et vognkapløb. Alle takkede ja. Pandavanes og Kauravanes vogner blev stilt op på række og rad. Klokken ringte, og alle vognene begyndte at kapkøre. Bortset fra Bhimas vogn stormede alle de andre frem. Bhimas vogn bevægede sig sagte, fordi hestene ikke kunne løbe fort under Bhimas enorme vægt. Nej, er jeg den sidste? Tænkte Bhima, mens han så se tilbage. I det samme kom en anden vogn op ved siden af ham. Ved du, hvem sin vogn det var? Det var Duryodhanas. Bror, hvorfor ser du så deprimeret ud? Op med humøret. Se, hvor energisk jeg er, sagde Duryodhana og lad til. Grunden til min energi er denne specielle desserten, som er lavet af mælk fra Kamadhenu. Den er utrolig dejlig. Når nogen spiser den, føler de sig energiske og entusiastiske. Vil du ikke have lidt? Han rakte Bhima flasken med desserten. Bhima drak op alt i en slurk. I løbet af 2 minutter mistede Bhima bevidstheden og faldt af vognen. I det øjeblikket kom Shakuni og Duryodhana bort til ham og sagde lægende: Onkel, giften virkede raskere, end vi havde forventet. De bandt Bhima fast med tag, slæbte ham med se og kastede ham i en dam i nærheden. Dammen var fuld af giftige slanger. Bhima lå der, knapt i live. Om nogle få øjeblik ville giften dræbe ham. I vandet omringede hundredvis af slanger kroppen til Bhima, og de bedte ham gentagne gange, mens han vred sig mellem liv og død. Bhimas krop var fyldt af giften, som Duryodhana havde givet ham, og af giften fra slangene. Akkurat da han var i færd med at dø, åbnede Bhima, som havde mistet bevidstheden, pludselig øjnene. Med den eneste bevægelse rev han af tagene, som bandt ham. Han så på de hundredvis af slangene, som omringede ham, tog tag i hver en af dem, og rev dem fra hverandre, som om de knaktråder, og dræbte dem alle. De genværende slangene krøb skrækslagne bort fra ham i frygt. Mens slangene flygtede, svømte Bhima gennem vandet og fik øje på en dør, som lyste op i et strålende lys. Han gik ind gennem den og befandt sig på et usædvanligt vakkert sted, Naga-riget. Porten var en portal til Nagaloka, der så Bhima Vasuki, slangenes konge. I det øjeblikket Vasuki så Bhima, forstod han alt, som havde sket. Nogen prøvede at dræbe dig ved at forgifte dig, men da disse giftslangene bedte dig, virkede giften deres som en modgift mod giften i kroppen din. Gift er, som man siger, et middel mod gift, og det var netop det, som skete. Det er derfor, du fortsat er i live, forklarede Vasuki. Men hvem er du? Spurgte han. Jeg er Bhima, søn af Pandu og Kunti, svarede Bhima. Da Vasuki hørte dette, udbrød han. Er du søn af Kunti? Jeg står i stor gæld til Kunti. Gennem din afstamning er du mit barnebarn. Her, tag denne styrkedrikken og drik den. Som nektar er for guderne, er dette vor nektar i Nagaloka. Drik den, og du vil få styrke som 1000 elefanter. Vasuki gav elixiren til Bhima, som drak den og blev mådeligt stærk. Venner, kan dere tro, at det at læse en ekstraordinær historie kan få nogen til at glemme problemerne sine og forandre livet deres? Tror der, at bare det at fortælle en slik historie til barnet deres, kan lære dem de værdier, de trænger for fremtiden? Hvor om jeg fortalte dig, at alle problemer, du står over for nå eller i fremtiden, kan have en løsning skjult i en historie? Ja, det er muligt. Og den historien er ingen ringere end det største epos, som nogen gang er blevet fortalt i menneskehedens historie. Mahabharata. Denne historien er 100 gange mere spændende end nogen stor film. Det er en udfordring. Hele Mahabharata, skrevet i stil med Vikramaditchas fortællerstil, er tilgængelig i 2 bind, både som fysisk bog og e-bog. Du finder den på Amazon og fører til andre netbutikker, og den er tilgængelig på 54 sprog over hele verden. Du finder linker i videobeskrivelsen nedenfor. Bestil dit eksemplar nu, for det er ikke bare en bog, det er et bibliotek med visdom for livet dit. I mellemtiden havde Bhima, som havde fået styrken til 1000 elefanter, forvandlet sig til et væsen med enorm kraft, næsten som Hulken. Vasuki tog farvel med Bhima og sagde, vend tilbage til din verden, og sendte ham tilbage. Vognkapløbet var over, og Arjuna gik sejrende ud af det. Alle fejrede sejren, men Arjuna lagde mærke til, at Bhima ikke var også noget sted. Mistænksom gik Arjuna tilbage til stien, de havde gået. På vejen mødte han Duryodhana. Duryodhana, har du set Bhima? Spurgte Arjuna. Nej, jeg har ikke set ham siden i morges, svarede Duryodhana. Men de stammende ordene, hans og Shakunis listige ansigtsudtryk, gjorde Arjuna mistænksom. Arjuna skyndte, at de kanskje havde gjort noget med Bhima, og skyndte sig tilbage for at lede efter ham. På et tidspunkt fandt Arjuna Bhimas vogn, men Bhima var ikke hos noget sted. Fast bestemt fortsatte han at lede. Han stoppede bråt op og tænkte, Bhima kan have oplevet noget forfærdeligt akkurat her på dette stedet.
Hvorfor følte Arjuna dette? Mærkene efter hjulene på vognen var dybe på grund af Bhimas vægt, men efter et vist punkt blev mærkene mindre dybe. Dette tydede på, at Bhima havde steget af vognen akkurat på dette stedet. Arjuna fik bekræftet mistanken sin og begyndte at lede i området rundt. Snart opdagede han slæbemærker på bakken, noget som tydede på, at Bhima havde blivet dræbt mod en dam. Arjuna fulgte disse mærkene og satte sammen historien. Bhima havde blivet angrebet og kastet i dammen. Arjuna sat ved dammen og lurte fortvivlet på, om Bhima var i live eller død. I det samme dukkede en skikkelse op af vandet. Det var Bhima. Arjuna løb glædesstrålende bort til ham og omfavnede ham. Bhima fortalte ham alt, som havde sket, og sagde, at de burde afsløre Duryodanas gerninger for alle. Men Arjuna havde en anden idé. Han sagde til Bhima, Bhima, nå som vi kender Duryodanas sande hensigter, vil han slutte at operere i det skjulte og begynde at angribe os direkte, hvis han finder ud, at vi ved det. Så længe han tror, at vi ikke er klar over det, vil han optræde forsigtigt og gøre færre træk. Det er til vores fordel at holde dette åbent. Lad os ikke afsløre dette for nogen. Med denne planen i baghovedet vendte de to tilbage til fortet. Duryodhana og Shakuni planlagde at eliminere Pandavane en efter en, men Shakuni foreslog, at de skulle begynde med Bhima. Hvorfor det? Fordi Bhima var den stærkeste af dem, i stand til at modstå hvad som helst. Shakuni vidste, at hvis nogen kunne overleve selv en så dødelig gift og komme ud i live, så var det Bhima. Derfor var Bhima deres første mål. Shakuni foreslog at dræbe Bhima, men hans egentlige hensigt var ikke at eliminere ham. På den tiden var det ingen direkte konflikt mellem Pandavane og Kauravane. Shakunis plan var at skabe fjendskab mellem de to grupperne og gøre dem til fjender. Shakuni var altid på Pandavanes side, men han manipulerede Duryodhana til at gå til angreb på dem. Da Bhima kundgjorde for alle i fortet, at han havde fået styrken til 1000 elefanter, blev alle henrygte, bortset fra en person, Gandhari. Hun var dybt bekymret. Hun vidste, at en krig mellem Pandavane og Kauravane før eller siden var uundgåelig. Siden Bhima var i besiddelse af en så enorm styrke, kunne han dræbe Kauravane med et enkelt slag. Gandhari frygtede dette og bestemte sig for at gøre sønnen Duryodhana endda stærkere end Bhima. Tiden var inde for at træne Pandavane og Kauravane i krigskunst. Bhishma tilkaldte Dronakarya, som ankom Hastinapura sammen med sin søn Ashwatthama. Bhishma præsenterede Dronacharya for alle Kauravane. Alle hilste på ham, men hilsenen manglede ægte ærbødighed, frygt eller hengivenhed. De hilste mekanisk og sagde Namaste Acharya eller Namaste Guruji af ren pligtfølelse. Dronacharya blev misfornøjet med holdningen deres og tænkte for sig selv, er det disse eleverne, jeg skal træne i krigskunst? Hjertet hans sank. Senere præsenterede Bhishma Pandavane for Dronacharya. Pandavane faldt respektfuldt for hans fødder og bad om hans velsignelse. Da Dronacharya så deres ydmyghed og oprigtige respekt, tænkte han, det er slik sande discipler bør være. Venner, i næste episode tager vi historien til et helt nyt niveau. Gå ikke glip af den. Lad os mødes igen næste lørdag til samme tid. I mellemtiden kan du bestille Mahabharata-bogen Min Nå. Linkene finder du i beskrivelsen nedenfor. Og hvis du ikke har abonneret på kanalen Mine Nå, tryk på abonnementsknappen med en gang. Indtil da, så var det på dig selv. Ha det bra.